Hej alle sammen, så er jeg tilbage fra optagelser. Og det var en hård tur, men hold kæft, det var dejligt. Jeg er rigtig ked af, at jeg ikke kan fortælle jer noget om det, men det kan jeg snart. Om ikke så længe, så starter programmet med mig og Gustav, og så skal I bare se, hvor fedt det er blevet. Altså her, der sidder jeg sammen med Elin. Hej. Elin passer Chino til punkt og prikke, og de hygger sig hver gang, jeg er væk. Så Elin, hun betyder rigtig meget for mig. Hun er rigtig sød, min veninde. Her har vi Chino. Hej, skat. Ja. Så, jamen jeg vil bare lige sige hej, og jeg er tilbage. Jeg skriver en masse fis i morgen. Kan I hygge jer alle sammen? Hej.